God aften, god aften alle sammen. Jeg skal lige have det til at fungere over på computeren også. Så er det klar her. Og god aften alle sammen. Jeg giver det lige et minuts tid. Og ser lige om der kommer flere på. Klokken er også kun lige blevet 8. God aften piger. Nå, jeg skal også ind og se hvor mange der har meldt sig til. På YouTube. Jeg kan simpelthen ikke finde min film. Den var jo lige der. Sådan. Og vi har 36 kommentarer, kan jeg se. De 36 kommentarer, det er jo så også inklusiv min egen. Og jeg kan se, at der ikke er kommet nogen nye, efter jeg har skrevet sidst, kan jeg se. Så det er jo godt nok. Sådan. Nå, men jeg kan jo lige så godt bare gå i gang, jo. Det drejer sig om den her park her. Vi er jo kommet op på 250 venner inde på YouTube, og det er jeg jo super glad for. Og der er lidt sjov og ballade, og det her lækre stempel her fra Gitte, fra Hobbyboden, som hun selv har lavet. Det ligger også hernede i. Og der er rigtig mange lækre sager nede i efterhånden, som der er blevet puttet ned i. Og den kan simpelthen blive din. Nu lukker vi den her, og så lægger vi min iPad henover. Jeg ved ikke, om man kan se. Vi skal lige kigge her. Jeg har været inde på den, der hedder Random Commentar. Eller Comment hedder det jo. Pick a random comment for YouTube. Og det har jeg gjort. Den er lidt dårlig her, måske. Lidt højere op her. Så kan det måske vises bedre. Og herinde, der har jeg så tilføjet filmens, hvad hedder det, link. Og så siger vi så, at vi godt vil lige have alle de der comments. Der er så 17 i alt. Og så går vi herned og siger, at vi skal finde en tilfældig vinder. Og vi starter nu. Og vinderen er Anne Zachariasen. Tillykke, Anne. Du skal være sød lige at skrive en besked til mig med dit navn og adresse og din e-mail og dit telefonnummer, så jeg kan sende den som en pakke. Så hjerteligt tillykke, Anne. Du er den heldige vinder af den her pakke her. Skal vi lige hurtigt gøre sådan her? Men det var ordene for nu. Og ellers må I alle sammen bare have en fantastisk dejlig aften. Og vi ses. Hej hej.